recognize yourself. Good luck. I øjeblikket kan vi se på billederne her. Fantastiske billeder. 100 meter, der venter på at komme op her. En stor langkøb, der venter på at komme op og komme i gang med at løbe ruten. Bare tage sig og roligt og finde ind i den lange hale af løbere, som nu er sendt afsted. Og så får jeg en god start på fire italiensk halvtrækkelag i kvindernes elitekonkurrence. Gladys Cherono, Nugi og Capiche fik henholdsvis guld, sølv og bronze hos kvinderne. Italiensk halvtrækkelag i kvindernes elitekonkurrence. Gladys Cherono, Nugi og Capiche fik henholdsvis guld, sølv og bronze hos kvinderne. Klumperne kommer ind nu, mange der løber på lignende tider, så når I kommer ind her, så fortsæt altså frem. Fortsæt her, frem ad vejen efter målstregen. Velkommen ind. Stærkt stregen, og jeg kan se, at antallet, bare sådan med det blotte øje, stiger altså på de klumper, der kommer ind nu. Mange der løber på lignende tider, så når I kommer ind her, så fortsæt altså frem. Fortsæt her, frem ad vejen efter målstregen. Velkommen ind. Stærkt kom til målstregen, og jeg kan se, at antallet, bare sådan med det blotte øje, stiger altså på de klumper, der kommer ind nu. Mange der løber på lignende tider, så når I kommer ind her, så fortsæt altså frem. Fortsæt her, frem ad vejen efter målstregen. Velkommen ind. På lige tider, så når I kommer ind her, så fortsæt altså frem. Fortsæt her, frem ad vejen efter målstregen. Velkommen ind. Stærkt at komme ind på en tid, hvor der er på tavlen, der er under 21. Flot løbet. Mange der løber på lignende tider, så når I kommer ind her, så fortsæt altså frem. Fortsæt her, frem ad vejen efter målstregen. Velkommen ind. Stærkt at komme ind på en tid, hvor der er på tavlen deroppe står under 21. Flot løbet.